På skift? Ja, det, jeg synes også, det er okay nu. Hvad havde de gået på skift derovre til sig? Kan du klare det? 1, 2, 4. 1, 2, så trykker Du skal ikke... Nej, godt, ja. Slip. Og lidt mindre unge. det er også til. Mange er bare 3 voksne hunde, tror jeg. En af de forreste, og så de 2, der er bagerst nu. Det er voksne hunde.